Velkommen til der fire i Nørre Sundby. Hvem er I? Jeg hedder Senja. Og jeg er Markus. Og hvad har I lavet i dag? Vi har været nede i byen. Så bøllehatten. Den er sgu... ja, det... Jeg har fået lidt sjov ud af. Folk kiggede lidt på gaden, og Johan og jeg rendte rundt med dem. I var flere, der købte dem? Ej, der var kun mig og han, Minja, med at søge to af. Okay. Hvad købte I ellers nede i byen? Pigerne købte neglelak. Det lyder spændende. Så der skal være neglesession senere? Ja. Jeg er frisk. Det er godt. Hvad har vi ellers lavet heroppe i dag? Svømmet pisse hårdt. Hvad svømmede I? Vi svømmede en lille indsvømning, og så svømmede vi 30 gange 100 bedste snit medley, som hvor vi alle sammen så var rimelig trætte, så det kørte ikke så godt for nogen af os. Okay. Så hvordan var aftentræningen så? Ej, den var lidt mere stille og rolig. Det var ikke så slemt. Og får I noget godt at spise op i Nørre Sundby? Ja, til aftensmad fik vi... Ja, vi fik mormormad. Hvad er det? Hvad er det, Signe? Ja, vi fik kartofler og brun sovs og kød. Sådan. Det kan I godt lide? Ja. Altså, der var der brunsvig. Nogle af dem var lidt mærkelige. Det var også lidt... Hvor mange spiste du? Nej, jeg spiste kun én. Kun én. Så, Ja, Mikkel gav os lidt fri 12 dag på strået, ikke på strået, men på torvet. Vi må åbenbart godt købe en is, så det det var fordi... noget for så mange, men... Og Alpien gjorde. Men kun Johan fra drengene. Nå, det var nok noget med, at det var sådan en dejlig solskinsvær, så blev han nok glad. Hvem? Johan? Nej, Mikkel? Nå, ja, okay. Ej, ja, det kan godt være, men... Ja, vi trænede jo ikke så godt, så det kan være, at vi lige han er lidt følt, at vi skulle have en lille pause. Ja. Så efter aftensmaden, så laver vi noget hver aften. Hvad er det? Det er ikke sjovt. Er det godt? Nej. Hvad arbejder I med? Nogle af os finder paragrafer i de danske love fra Mikkel, og skriver dagbog, og resten laver det ikke. Jeg skriver så en lille skriveopgave, og mange tak, far, fordi du lige fortalte Henriette, at jeg skulle låne hendes computer. Det er jeg rigtig glad for. Nej, det går okay, så jeg er glad for, at du låne den. Jamen, er der ellers noget, I gerne vil fortælle mig nu her på falderæbet, inden vi siger farvel for i dag? Ja, men du vil ikke sige det, Markus. Sige hvad? Nå, men så siger jeg det. Ja, mig og Markus, vi har simpelthen fundet sammen hernede. Har vi det? Jeg har ikke fundet ud af det her. Hvornår skete det, Signe? Åh, men det er da længe siden. Tillykke. Ja, vi er rigtig tæt. Tillykke. Tak. Jo, tak. Jamen, det er jo helt utroligt, så mange kærestepar, der kommer på den her tur, synes jeg. Ja, det er sådan, vi er en efter en til hver lille tid. Ja. Passer jo perfekt. Nu er hele holdet sådan nærmest, en stor familie. Det er en rigtig hyggetur, vi har her. Ja, det er fint. Det er godt. Jamen, tillykke til jer begge to. Og glæder til at se værelserne, som der er værelsevideoen fra mit værelse i morgen. Så det bliver, nu får jeg se, hvordan jeg bor, når jeg er på træningslejr. Markus lover lige at rydde op inden, når der bliver filmet. Vi skal se, hvordan det er. Ja, okay. Det ser vi mere til i morgen. Vink til dem derhjemme. Hej hej!